Vi skal snakke cykelslanger i dag, fordi jeg har anskaffet mig sådan nogle her Tubolito plastikslanger, som ser sådan her ud, som jeg har tænkt mig at bruge til mine racehjul, til Herlev Triathlon og til de fremtidige triathlon, som jeg skal køre. Så se med i den her video, hvis du vil vide, hvorfor jeg har tænkt mig at bruge de her frem for en almindelig butylslange eller en latexslange for eksempel. Historisk set så har jeg altid kørt med sådan en her butylslange, som er en helt almindelig standardslange, du kan købe nede hos alle cykelforhandlerne. De er ret billige, de koster som regel mellem 20 og 40 kroner, vil jeg skyde på, alt efter hvilken kvalitet det er i. Og dem har jeg kørt med, fordi de netop er billige, og jeg har en historik med at punktere en del, så det er godt med nogle billige slanger, som man lige lynhurtigt kan skifte ud. Dem kører jeg altså med i min træningshjul. Og det har jeg egentlig tænkt mig at fortsætte med at gøre. Men hvis vi snakker racehjul, som er de her lidt dybere profil, der har jeg prøvet nogle forskellige ting. Blandt andet til Ironman i Helsingør, den halve Ironman, og Ironman Copenhagen i 2021, der kørte jeg med latexslanger. Og det var faktisk lidt af en udfordring, fordi de fleste latexslanger, de har en meget kort ventil, så de passer ikke helt til den dybe fælg, som er på de her racehjul her. Og det betyder, at man skal ud i at have nogle extenders på, som den her jeg har her, som er en extender, du sætter på din ventil, så den kan stikke ud over den dybe profil, og du stadig altså kan pumpe hjulet op. Det er i sig selv ikke en udfordring at sætte den på, men problemet er, når det handler om at holde tæt. Fordi jeg har oplevet flere gange, at den ikke helt holdt tæt, så den tabte rimelig hurtigt luft, når jeg havde pumpet den op, og derfor var hjulet sådan semi-flat, når jeg skulle køre på det til race. Det var ikke særlig godt. Endda til Copenhagen Ironman, da jeg pumpede hjulet op om morgenen inden race, der knækkede ventilen inde i selve extenderen. Det her det er bare sådan en BBB extender, så kvaliteten burde egentlig være udmærket, men den knækkede simpelthen, da jeg skulle pumpe det op. Så var der ikke mere at gøre for mig, så måtte jeg tage hen til mekanikerne på selve transition-området og få dem til at fikse hjulet med en ny slange, som de havde liggende. Og det blev så til en butylslange alligevel. Så for at redde mig selv for alt det stress omkring latexslanger og extenders og så videre, og samtidig stadig have en slange, der har den laveste rullemodstand overhovedet, eller så muligt, så har jeg altså valgt at gå med de her TPU-slanger, som bare er en form for plastikslanger fra Tubolito i det her tilfælde, men der er altså også andre producenter af dem. Hvis vi snakker om fordele med de her slanger, så kan jeg ikke sige noget om, hvordan det føles ud på vejen, for jeg har simpelthen ikke prøvet det endnu, men det kan vi tage på et senere tidspunkt. Til gengæld, hvis vi bare kigger på slangerne, så kan vi jo se, at der er en kæmpe forskel på de her to. Den ene her, de fylder nogenlunde det samme højdemæssigt, når de folder sammen, som man kan se, men den her, den er altså væsentligt bredere og vejer en del mere. Den her er lidt lettere at lige have med i cykeltasken, eller på ryggen, eller hvor man nu har dem, så hvis man skal have en ekstra slange, så kan det klart anbefales. Snakker vi prismæssigt, så er der desværre også en væsentlig forskel, fordi den her sager jo lå til 20-40 kroner, alt efter hvilken type butylslange det er, imens den her ligger helt op mod 180-200 kroner, alt efter hvor man køber dem henne. Så det er en lidt dyrere slange, men jeg synes det er rimelig godt givet ud til mine race wheels, fordi der altså er lavere rullemodstand i de her. Og netop rullemodstanden, det vil jeg lige gå i dybden med her, fordi jeg har fundet den her tabel fra Aero Coach, hvor man kan se en sammenligning af rullemodstand mellem latex-slanger. Vi har nogle butylslanger, som er lavet til races, så altså en lettere version af den almindelige butylslange. Og så har vi altså TPU-slangerne fra Tubolito. Der er en Tubolito Road og en Tubolito S Turbo, som den her er, som bliver sammenlignet. Og det vi kan se, det er, at den power, der skal til for at modstå rolling resistancen ved 45 km i timen, er henholdsvis 30,5 for den her Tubolito og 32 for Tubolito Road, som altså er lavet til fældebremser.
Det er væsentligt, fordi en almindelig butylslange måske har op mod 35 watt, du skal overkomme. Så det er altså en besparelse på i hvert fald 2-3, måske 4-5 watt per slange. Og vi har jo 2 hjul på, så det kan være en besparelse på helt op mod 10 watt på bare at skifte den her ud med den her. En anden ting, det er jo vægten. Så derfor har jeg skaffet mig en lille køkkenvægt her, så jeg vil lige prøve at vise, hvad vægtforskellen er på de her to. Vægten betyder jo også en væsentlig ting, når man er ude på ruten. Måske det ikke vægtforskellen på slangerne i selve hjulene, der gør forskellen, men når vi også skal have nogle ekstra slanger med ombord på cyklen, jamen så betyder det lige pludselig noget, at vi vejer det mindre. Hvis vi starter med butylslangen her, så kan vi altså se, at den vejer 102 gram. 102 gram for butylslangen. Og hvis vi så lægger den her Tubolito TPU-slangen på, så kan vi se, at den vejer kun 23 gram. Det er altså en besparelse på næsten 80 gram per slange. Så ved at skifte 2 slanger ud med TPU-slangen her, så sparer jeg 160 gram i vægt på bare min hjul. Lad os lege med tanken om, at jeg har 2 ekstra slanger med på mine ture. Jamen så er det altså 2 eller 4 gange 80 gram, som altså er 320 gram, vi sparer på bare at skifte slangerne ud med de her. Den her Tubolito version, den hedder S-Turbo Road SV80. SV80 står for en 80 mm ventil, men S-Turbo, det er versionen, som egentlig er lavet til skivebremser. Det står også her. Den er ikke til fældbremser, men til skivebremser. Og det er fordi selve tuben er lidt lettere, så den vejer ikke lige så meget. Det er lidt et sats, fordi jeg kører med fældbremser, men det jeg tænker, det er, at hvis man kører på ruter, hvor man bremser rimelig meget, jamen så giver det mening ikke at køre med sådan nogle her. Men i triathlon, der er det jo altid bare ud, og det er meget, meget sjældent, at vi er nødt til at bremse op. Så derfor tager jeg altså chancen med de her endnu lettere Tubolito-slanger end den almindelige Tubolito Road. Så jeg kan spare yderligere cirka 1,5 watt ifølge Aero Coach i rullemodstand. Så det bliver spændende at se, om det egentlig virker for mig. Det skal jeg nok holde jer opdateret på løbende. Det første vi får at se, det er jo til Herlev Triathlon, om det egentlig holder. Det har jeg jo i mellemtiden været ude at køre, efter jeg har optaget den her video, så det kan vi lige passende klippe over til nu. Og whoopty, på den måde kan man lige springe et par dage over. Det er mandag, så det er dagen efter Herlev Triathlon, og hvis I så Race Day-videoen fra i går, så ved I, at cykelturen den gik overraskende godt. Det var min bedste performance nogensinde. Jeg kørte de 40 km på 1 time og 4 minutter. Det svarede til en gennemsnitshastighed på 37,5 km i timen. Og så hurtigt har jeg altså aldrig kørt før. Om det er op til Tubolito plastikslangerne, mine flotte nye orange tubes, det skal jeg ikke kunne sige. Jeg tvivler på, at det er dem alene. Men hvis vi analyserer lidt på dataen fra cykelturen i går til stævnet, så kørte jeg de 37,5 i timen, men jeg trykkede faktisk kun 212 watt i gennemsnit. Og det er altså en smule lavere end hvad jeg kan gøre, og det er også en smule lavere end hvad jeg plejer at gøre. Så det er jo ret interessant. Det betyder jo, at rullemodstanden den må have været en del lavere derude på turen. Så det kunne være en indikation på, at mine nye orange tubes, de altså virker, og de gør det ret godt i forhold til en almindelig butylslange. Men der, hvor jeg synes, det virkelig betød noget, det var, at jeg ikke længere skulle bøvle med diverse ventil-extenders til mine latexslanger, fordi nu var det jo bare en helt almindelig plastikventil godt nok, men der var altså ikke noget at bekymre sig om, og det giver et helt andet mindset, når man er derude. Man har ikke lyst til at gå og bekymre sig om, hvorvidt man får en punktering, eller om dækket siver ud, fordi ventilextenderen er for utæt. Så alt i alt vil jeg sige, at dem har jeg været ovenud tilfreds med. Hvis du spørger mig, om jeg kan anbefale at købe Tubolito-slanger til dine race wheels, så vil jeg faktisk hverken sige ja eller nej endnu, fordi jeg har selvfølgelig kun kørt en olympisk distance på dem, så det er jo 40 km. Og så en lille testtur op til. Der har ikke været nogen punkteringer, men til gengæld har jeg haft den bedste cykelperformance, som jeg nogensinde har leveret på en time udenfor. Det er jo noget, du kan overveje, om det betyder noget for dig.
Nu vil vi cykle færdig her. Vi er lige ude på en lille recovery ride ude på vores foretrukne rute her på Amager. Det er fantastisk vejr i dag. 15 grader. Og ikke særlig meget vind. En lille smule vind er der, men lige nu er det med vind, så det er ret lækkert, vil jeg sige. Tak fordi du så med. Hvis du synes, den her video den var brugbar, og du måske også kunne tænke dig nogle Tubolito-slanger, jamen så gå ned og giv videoen et like, og subscribe til kanalen, hvis du gerne vil se mere. Der kommer masser af triathlon-content på den her kanal, så vi ses derude. Der er ikke noget slik derhjemme. Jeg ved bare, at jeg kommer hjem, og så er der ikke noget slik nu efter 2 timers cykeltur. Jo.